Så vil jeg gerne invitere Sara Umat herop for at læse en digt op. Jeg vil gerne byde jer alle sammen velkommen her. Jeg vil ikke sige så meget. Jeg vil lade min digter fortælle om mine følelser. Livende erindringer. Pulsen banker bag mine ører. Uroen siver igennem min sjæl. Min tanke er en ærlig klagesang. Jeg sætter farten i vejret for at nå byen. Jeg ser flyende sjæler, der er ved at fare vild. Døde sjæler, der vandrer ud fra børn, kvinde, mænd og ældre kroppe. Livet tager lange hastige skridt i håbet om at blive set. Pinslen har en inderlig trang til at bortkomme. Jeg ser folkefærd, der forbereder sig på at flygte i hvert eneste vindstød. Fortsætter længere ud i dødens ødemark mod den afbladede himmel i en tom ensformighed. Panikken er ulæselig. Jeg ser øjne flakke rundt i mørket. Jeg hiver ivrigt efter vejret, men bliver et af smerten i tårnens planet. Et sted i tomheden kan jeg fornemme, at de stikker så dybt. Så dybt. At jeg mærker, hvordan samvittigheden trækker i mig. Min indånding skærer i halsen, så min smerte, en ukendt sorg, alle andre end mig forstår. Jeg spekulerer. Måske skulle børnene bruge deres englevinger. Måske skulle de hellere have flået ind i en uskyldig drøm. En stemme. Et barns stemme hvisker i mine ører. Lad os ikke blive invaderet af fremmede fjerne, indtrængende fjerne, som overtager vores kroppe, vores land og vores jord. Sig til dem, uanset hvad, forbliver vores sjæl intakt. Sind forbliver uberørt. Vores følelser kan ikke vokse under. Dette er kun for os ind. Dette er kun. Vores overvældende følelser, der bliver såret. Sig til dem, der findes ikke ondskab blandt min slags. Fortæl dem, at det er nogle mislykkede soldater i en mislykket tid. Spørg dem, hvorfor de ikke giver et mentalt fnys fra sig ved tanken om at slå ihjel. De ved, det snart bliver mørkt. Der kommer til at fløde med blod. Mit harmløse blod. Vores blod på deres klør. Vores blod på deres klør. En forvirret, vedhåret mands bekymring trænger dybt ind i mine tanker. Han lever i angst, lever i tankernes fastklemte sted, ude af stand til at adskille sig selv fra sjælens ønske, fuglens ønske, vindens ønske. Han visker lavt, ind til min ødelagte sjæl. Fortæl dem, min pige, fortæl dem, at det er nogle følger en tyran, en del af djævlenes bødler. Fortæl dem, at vi ikke har forberedt os på at hilse på døden endnu, at deres sønner bliver et brændende, hæsligt ar i historien. Han får os sammen, og vi skal ind til min ubevidsthed. Fortæl dem, at døden er en uløsende kæde, der er samlet i en bunker ved føden af livet. I det vinden giver lyd til smerten, siger jeg, at han ikke ytrer et suk. Jeg holder en tomgang. Jeg ser hans eksistens forsvinde i tavsheden. Her midt i alle de øde,
er jeg vidne til at sjæle visne i mit land. Det føles som ørkenens glødende hede i min næsten levende krop. Jeg indser dødens velkendte rytmer. I et tænksomt øjeblik gysser jeg ved tanken. Jeg indser, døden nærmer sig toppen af Halabjas bakker. Jeg ser lange skygger, der kaster sær mønstre på himlens sølvfald. Jeg ser uskyldige væsner i smalle jordveje, der snor sig i den mørke horisont. Et anfald af bedrøvelse får mig til at græde højlydt. Det føles som en rasende irritation i mit sind. Jeg ser mennesker råbe lydløst i frustration. De rækker ud efter livet, inden natten falder på. Lige pludselig bliver universet synligt for mig. Blod skyller landskabet. Vi er omgivet af nattens sorte tomhed. En kvinde væser og råber viskende. Lad os ikke blive usynligere. Lad tiden huske vores ledelse. Og ikke lad stormen viske det væk. Lad os ikke forsvinde i denne månedløse nat. Nu, hvor vi driver bort fra vores kære, og med åbne øjne falder i evighedens smertefulde søvn. Jeg lader mit blik glæde hen over virkeligheden. Siger min genspejling stivne i form af en ond. I massakren foran mig. Jeg bliver lamslået over de dødsfakter gade i nattehimlen. Siger flere lige af små gråspor, der betragter de forsvundne hop. Månelyset forsvinder langsomt. Små og store skygger smelter i mørket. Jeg lader mine våde øjne falde i. Tager min lanterne med mig og tænker, at friheden føles som en ægte længsel lige under overfladen. I det, det går op for mig, at jeg med stigende bekymring og en skrøbelig fordømning, der banker dybt i min bevidsthed. I takt med dydens hastige puls føles alt troende, i det jeg indrømmer, at jeg allerede er begyndt at tale med svævende underløse eksistenser. At lytte til hviskende uskyldige mennesker, der ikke længere er der. Lytter til lyden af virkelige skygger i månens lys. Lytter til lige, imens jeg opdager, at tårerne erobrer min kind og efterlader sig et blød støv. Jeg læser lige et af mine digter på kurdisk. Jeg håber, I vil forstå det. Og hvis I ikke forstår det, så bare lyt til min lyd og følg jer rytmen. Bocchi hende portale smidt. Men læreren. Og katan emir lakhoma kama og marik bæren kanæm. جیان چیتر سرطات که اون بنا کاتو بخلا داوان برو بردستان حال ده پایز بخل بخوی کو کاتو بلو پک فرمسک لپنا دلما و بجه هلر سیری بحار کاتو چاری لاشم ده من لیرم او کاتانی بیل دردی سری خو مکمو جیان کلا کونکه پیچه تو لی مروانه لپی دستی بر رومتی شعرت ما اخشانه و لسه بری گلی باچه که مرده بیته و اگری ما چک لسه لیوکانم بجه هیله و با اسبایی پی ماله زندگی پیاریک لویا زندگی پیاریک لحلاب جه یا لحجمت سندینی تو پیکانی لزوی تو میکردوا من لیرم من استا لیرم پنجکانم گونا کنو بینایم اشکی لیا چوره بیری تو کمو بونی هناسد لجلکان مبارد لپنجره کموا ترمایه کد بینمو لسلاوی که انشته موا خورپه اک بطل مایه تو درگاه کما خمسر گازرای پشتو ارائشتی گلکانه کم قدر مکانه کم بشوشا خوم رازین مو پرچم با او تلخه که منفعشو دلم ترابیتو چاوانم ترابیتو شعرم ترابیت زمانی هست مبشد پیتک انما کم مرک برو کیرم دیت و را شیکم لبخت شکی آب و بجیه هلا لیو مکش را بیا لرزیت و زرمی دل مگات لای خوا
Frishtakan, nino kamboyakano, periakan, periakan hende masken rutmakanawa. Esta toleret, benar mi khod la khayal mala suitu goni hanar lede. Leud la leu matuat aur bahanari shar pega. خيال ملسينت قالت وشي أن بخوي وكلكي وترابت مرقا كيتا منافسات وإيوه لخوي مماركا من؟ هستكم إستاكاتي أوي أقولكاني ما تشاوبدين رخصد لفابو لكان بخوازين باسواني أنبانيش كويرانا بن لم خباردا رقا بدين سبيدي العشق مع الماركات أوسا أوسا مشاهدي أمهمو ترما خدا ابتنا وجي كيري جيانو ماركو عاشق وبرد منيش لو كان بنيبي عاش بلبي عاشق واد انوسيو باك منيا منيش لو كان بلبي عاشق واد انوسيو باك منيا اخر كعاشق لدايق ابي من اكون اكي جاران امرم من برين دار اكي جاران امرم كاوزاني الشعر السما خدا ابن بيرم ديتوا من او كاتا مردم من او كاتا مردم كتوم لي وديار نبوتو مزا كان مهورينو لم يرديت كتوش بغاردانا قيت مرقك يا عشقي من قدر هند بي وجدانا بير ما هنا توا كتو رولي هلا بجيت كتو رولي هلا بجيت كتو رولي هلا بجيت كمن مستي خيال مبوب رعينا دي شوا خواء غبارة خوش مريتو باكي شمية بمردن باكي شمية بمردن.